Programmet er bragt i samarbejde med Culture. Nu skal det handle om de fedeste spiludgivelser i maj måned. Traditionen tro, der er vi en redaktion, der har stemt om, hvilke spiludgivelser vi glæder os mest til i den kommende måned. I den her omgang, der gælder det maj måned. Om der kommer nogle fede spil, det kan du få en lille bitte forsmag på om et øjeblik. Inden da, så er det vigtigt at være opmærksom på, at den her afstemning her, den er foregået ud fra forventninger. Så det er nødvendigvis ikke de spil, der ender ud med at være bedst, men altså de spil, som vi glæder os absolut mest til. På en femteplads har vi et spil, der er svært at mestre. Det er i hvert fald det, der har fået ry for. Det er i virkeligheden bare en remaster udgave af et spil, du måske allerede kender, nemlig Dark Souls. Som nummer 4 finder vi City of Brass. Det er et spil, der er lavet af nogle af folkene, der også har stået bag Bioshock, og så er det altså et spil, der er blandt andet inspireret af Aladdin. Som nummer 3 finder vi en klassisk spilfigur, der har indtaget den her placering. Det er Donkey Kong i spillet Donkey Kong Country Tropical Freeze, et spil, der rent faktisk har været ude til Wii U, men nu er det altså landet på Nintendo Switch. På en anden plads finder vi State of Decay 2, et eksklusivt spil til Xbox og PC. Ifølge mine kollegaer, så er det her altså et mega fedt zombiespil, der handler om overlevelse og om at bygge sit eget univers. Din valg afgør, hvordan spillet bevæger sig frem. In this world of the living and the dead, how will you survive? Så er vi nået til toppen af isbjerget her, hvor vi finder den bedst placerede udgivelse i maj måned. Og det er ikke helt et tilfælde, fordi det her det spil, der har været undervejs i lang tid. Det er et spil, der er lavet af Quantic Dream, samme firma, der har stået bag Heavy Rain. Spillet her er naturligvis Detroit Become Human, et spil, hvor du indtager rollen som tre forskellige androids. Det her var bare vores ydmyge bud på en top 5 over bedste spiludgivelser i maj måned. Fortæl os endelig, om du er enig, og vær sød og like indslaget her, så vi kan få rigtig, rigtig mange til at se det. Hvis du bliver klogere på nogle af spillene på top 5, jamen så er det bare at bevæge dig rundt på Pixel TV og blandt andet finde indhold om Detroit Become Human. Det kan jeg klart anbefale. Det er en kæmpe spiludgivelse, som der står et kæmpe arbejde bag, og det kan du altså blive meget klogere på inde på Pixel TV. Til vi ses næste gang, så må du have det fantastisk.